Hej og velkommen til podcastet fra E-mail Platform. I dag skal vi tale om en funktion, vi har, der hedder Mail Rating. Mail Rating er en lille robot, en intelligent robot, der baserer sig på regler og nogle algoritmer, der ligger og holder øje med modtagerne af dit nyhedsbrev. Det vil sige, at vi kigger på modtagernes adfærd, men ikke sådan adfærden på, hvad har de klikket på specifikt, eller hvilke content der interesserer dem. Nej, det er naturligvis dine data og hører til i dine data. Nej, vi kigger i stedet for på, hvad de gør, om de gør noget i det hele taget. Og den viden stiller vi til rådighed for dig. Vi bruger også viden omkring den enkelte mailadresse på tværs af vores kunder. Det gør vi for at kunne give alle en bedre levering og for at kunne undgå spam traps og andre uheldige, døde, dårlige adresser. Vi deler selvfølgelig ikke nogen data imellem kunderne. Det er ikke sådan, at man kan bruge dine data på tværs andre steder. Nu skal jeg prøve at forklare lidt omkring, hvad vi gør. Når en person tilmelder sig dit nyhedsbrev, altså tilmelder sig din kontaktliste, så kommer de ind enten fra en import, eller fra en form, eller fra et API-kald, eller fra en webhook, eller en datasynk. Der er mange muligheder for at importere sine data i en e-mail-platform. Kommer de ind via en formular, så bliver de bekræftet ind, og så ved vi, at den her mailadresse er god, den er valid, og derfor kan du regne med den, så vi indsætter den som status good i systemet. Kender vi mailadressen fra tidligere, jamen så kan vi faktisk godt finde på at indsætte mailadressen som VIP, selvom de ikke egentlig på din liste har gjort sig fortjent til at være VIP. Men vi ved, at den her kontakt performer rigtig, rigtig godt. Vi nedgraderer den dog hurtigt, hvis det ikke er dine egne point, der har fået adressen til at blive til VIP. Omvendt, hvis du importerer nogle data ind, og der er data, som vi ved er dårlige, så hjælper vi dig, så du ikke først skal sende til de data, der er dårlige, de data, der måske ikke eksisterer, eller de data, der på anden måde, eller kontakter, der på anden måde har en uheldig adfærd. I takt med, at du ligger og sender mails ud, jamen så bygger vi din historik. Det er naturligvis primært dine egne handlinger, altså de handlinger, kontakterne gør på de nyhedsbreve, de automatiserede beskeder, du sender ud, der har betydning for den mail rating, kontakten har. Lad os sige, det var min mailadresse. Den hedder kim@emailplatform.com. Jeg kommer på din liste. Jeg bliver indsat fra en import. Jeg starter med at have en værdi, der hedder average. Den vil du kunne segmentere på. Du vil faktisk kunne sende din mail og sige, nu vil jeg gerne sende en mail til alle, der er average, poor, good eller VIP. Det kan du selvfølgelig bruge aktivt i din markedsføring. Det har vi lavet nogle andre podcast omkring, så det er ikke det, denne session handler om. Men det du også kan gøre, hele den her historikken, som vi bygger løbende, jamen i takt med, at jeg åbner en mail, klikker i mailen, vil opdatere mine profiloplysninger, jamen så optjener jeg nogle point. Når jeg så ikke åbner en mail, ikke klikker, ikke gør noget andet, jamen så mister jeg gradvist over tid nogle point. Og den viden bruger vi for at kunne levere dine nyhedsbreve på den bedst mulige måde. Faktisk så sender vi først dine nyhedsbreve til dine VIPs, så sender vi nyhedsbrevet til good. Vi blander også lidt average ind i det, så går vi længere ned til average, og vi blander lidt poor ind i det. Det gør vi for at kunne levere dine mails på den bedste måde. Vi gør rigtig mange andre ting. Faktisk er der et par algoritmer og ca. 30 regler, der er grundlaget for, hvordan mail rating virker. Men det er lidt vores hemmelighed. Det, du kan bruge mail rating til, jamen det er naturligvis at se det engagement, altså den aktivitet og indlevelse, som modtagerne har af dit nyhedsbrev. Og det er vigtigt. Når du ser en faldende tendens i din mail rating, jamen så skal du reagere på den. Så skal du begynde at segmentere. Fordi så sender du noget, der ikke er super relevant for modtagerne.
Og i det øjeblik, du sender noget, der ikke er super relevant, jamen så begynder færre og færre at åbne nyhedsbrevet. Og det er meget svært at få en person, der først har holdt op med at åbne dit nyhedsbrev, til at komme tilbage igen. Så derfor vil vi anbefale, at du kigger på din PUR og siger, hvordan kan jeg ændre mit budskab? Hvad har egentlig interesseret de her, der var PUR? Bruger vores segmentfunktion, bygger nogle sammensatte segmenter og siger, dem der er PUR, hvad har de egentlig åbnet tidligere? Og får nogle data ud og begynder at målrette budskaberne og siger, okay, hvis de kun reagerer på tilbud, hvorfor skal jeg så sende dem alle de ting, de ikke reagerer på, og et eller andet sted ødelægge mit samlede engagement, når jeg sender afsted? For det er sådan, at spamfilterne kigger på, hvor mange åbner, hvor mange klikker i de mails, du sender afsted. Så sender du 100 mails til Gmail, og 30 aldrig nogensinde gør noget i dine mails over en længere periode, jamen så ødelægger det din levering. Det betyder ikke, at du nødvendigvis ender i spam, men det betyder så, at du ikke ender i prioriteret indbakke eller øverst, eller bliver flagget som vigtig over for dine modtagere. Og det kan have betydning for din omsætning. Der skal meget til, når du bruger en seriøs udbyder, før du ender i spam. Men naturligvis kan det lade sig gøre. Og en af de ting, de intelligente spamfiltre kigger på, jamen det er det her engagement. Altså hvor meget vil modtagerne det, du sender afsted. Så det er vigtigt. Det er vigtigt løbende at opretholde en god hygiejne på sin liste og kigge på de forskellige tendenser, der er. Specielt i nedadgående retning, men også i opadgående retning. Hvis vi over lang tid ser, at en adresse ikke reagerer, jamen så deaktiverer vi den, for at du ikke skal ødelægge din engagement. Og det er igen baseret på de her algoritmer og de her cirka 30 regler. Det var slut på podcastet omkring mail rating.